Hej alle sammen. Hvis du kan lide høj kvalitets gameplay, og eller hvis du har en god røv, så klik på like-knappen nedenunder. Nyd videoen. Der er en eller anden narcissist derinde. Vil du lave introen, Julie? Nej. Nå. Altså, vi spiller noget prop hunt lige nu. De aner ikke, hvor jeg er, de her faggots. Og Julie, hun kan ikke finde ud af at join serveren. Nej, fordi jeg virkelig... En solomandsdås. Er du? En solomandsdås. Jeg spørger, er du? Nå, ja. Det er bare gemt jer så godt, at vi ikke kan finde jer, eller hvad? Ja, det må sgu undskylde. GG. Hvor er du henne? Hvem er det, der skyder så meget? Det var mig. GG. Finder jeg aldrig. I have no idea. Hvor fuck is det? Hey, prøv at stå stille, hvis det er dig. Jeg står stille nu. Er det vel en rum med ammunition? Ja. Skide sjovt. Ja. Hvorfor? Ja. Bye bye, have a good day time. At hvad? 1, 10. Nein, nein, nein!